det ultimative mål, det er at genopdage, hvem vi er. Det vil sige at finde ind til den dybeste identitet eller den dybeste væren inde i os. Fordi når vi gør det, så opdager vi noget fascinerende. Og det er, at jo dybere vi bevæger os ind i selve oplevelsen af jeg er, jo mere opdager vi, at vi er. Så det er som om, at når vi virkelig får os lænet dybt ind i vores essens, så åbner hjertet sig, ikke også? Og så begynder vi at føle fællesskab med andre mennesker. Vi opdager, at vi er dråber i det samme hav. Vi opdager, at vi er unikke individuelle virvler i det samme hav. Vi er dybest set forbundet. Vi genfinder vores menneskelighed. Og min oplevelse er, at fordi der er mange, der tænker, jamen hvis jeg ikke længere er så emotionel, hvis jeg ikke længere bliver hysterisk og tager mine dramaer, hvis jeg ikke længere virkelig bliver super ked af det og får ondt af mig selv osv., så er jeg jo bare ligeglad med det hele, og så føles livet ikke rigtig af noget, og nu hvor fanden jeg har brugt det meste af mit liv på ingenting og føle og undertrykke mine følelser, nu er jeg endelig begyndt at gå i terapi, og nu kan jeg mærke mig selv, jeg får brugt en masse Kleenex, det er jo godt nok dyrt, men hvor kan jeg mærke mig selv nu, hvor jeg har alle de der følelser igen? Og så tænker man, at jeg skal satme ikke lave alt det der meditative lort, fordi så mister jeg da de der følelser igen, så bliver jeg nok bare ligeglad med det hele. Eller jeg bliver så harmonisk, så det bliver kedeligt. Det modsatte sker. Altså jo mere vi er i kontakt med vores essens, jo mere inderligt føles livet. Jo dybere er kærligheden, jo dybere er lidenskaben. Ikke også? Den er bare ikke bundet og op på, at andre skal opføre sig på en bestemt måde, eller lade være med at gøre noget bestemt, eller gøre mere af noget, eller mindre af noget. Eller der er ikke så mange betingelser. Man er i stand til at føle en usigelig glæde og frihed og kærlighed og mening og livlighed, uden at der behøver at være nogen fantastisk anledning til det. Prøv at se, børn, de kan det stadigvæk, indtil vi fucker dem op. Ikke også? Altså, alting er spændende. Alting er interessant for børn, fordi de har kontakt til deres essens endnu. De har den der umiddelbare oplevelse af bare at være, selvom de ikke er så bevidste om det. Så jeg har to små sønner, så jeg bliver hele tiden mindet om, hvor fantastisk livet er, når man er uskyldig. Så min oplevelse er, at der er stor forskel på at være altså i balance, i harmoni, og dermed ikke være så påvirkelig af andre mennesker, og hvad de gør, og hvad de ikke gør. Og så på at være ligeglad, det er to meget, meget forskellige ting. Ligegyldighed er en form for dødhed, eller følelsesløshed. Det er en form for livløshed. Hvor den form for, der hvor vi er i stand til at rumme og favne og spejle osv., det er fyldt med liv.